Voice. Det lyder af helvedes. De børn. Ja. Moren synes, at det lød godt. Det er ikke de bedste, men jeg har hørt børn, der synes. Jeg synes også, der er nogle af dem, jeg så i dag, hvor de sendte møder, hvor jeg bare tænkte, ej. Altså er det fordi, der ikke har været nok, men de sad der og rose, men jeg synes, det lyder helvedes til mig. Blandt andet ham. Ham synes jeg ikke sang særlig godt. Det lyder da ikke godt, det der. Det lyder af helvedes. Det kan være, det lyder bedre inde i studiet. Ja. De ser godt nok ikke ligefrem noget begejstret ud. Det kan godt være, hvis man ikke havde kendt sangen, at det ville lyde lidt bedre. Det må være hans gruppe. Taber Joey Moe. Ham, der er skyld Mathias penge. Jeg ved ikke, hvor længe for en bil, han var lavet for. Han måtte sende en kasse efter ham, før han kom til betaling. Bare fordi han synes, at han ikke... Han Cæsar, eller hvad hedder det, hans kusine, går sammen med ham. Den der med smykkebutikken. Ja. Nu sidder rigtig, du ved, så er de rigtige børn, der er rigtig spillet smart med Joey Moe. Så bare jeg kan snart komme ud og aflevere nogle slanter.